Nu skal vi til at lave en rigtig herreret, nemlig ciderbraseret lammeskank. Og det skal vi lave her i grillfornoen bag mig. Vi skal starte med at grille lammeskanken af. Og så skal vi have en masse grøntsager op i vores kokotte. Og så skal det egentlig bare stå og hygge sig, mens vi laver lidt bål ved siden af og drikker lidt god rødvin. Så lad os komme i gang med det. Først vores lammeskanke, en per mand. Og det starter vi bare med at salte en lille smule. Giv det lidt peber. Og en lille bit smule olivenolie. Jeg har varmet fornoen rigtig godt op. Den er god varm nu. Og nu skal vi bare have mænd. Man kan med fordel også tage sine gulerødder, når der, hvis der stadig er plads, og lægge dem ind imellem og give dem lidt varme. Det åbner sødmen op i gulerødderne, så de kan godt tåle at få lidt tid også. Og imens, så skærer vi lige vores skalotteløg. Vores hvidløg, bare groft. Sådan her. Det blander man bare lige sammen med tomaterne. Og så ned og lige lægge en bund, som lammet kan hvile på. Så tager vi lige og gemmer en lille smule til at lægge op på toppen. Sådan der. Prøv at se, hvor smukt det her er. Rigtig, rigtig fin gylden stegt. Og det er det, der åbner alle kødsmagene, som jeg bliver med mig at sige. Og vi har også lige fået karamelliseret vores gulerødder en lille smule. Det er kun med til at fremme smagen. Så lige det sidste fyld ovenpå her. Sådan der. Et laurbær på også. Ups. Og det der sødme fra cideren, samtidig med det er lidt syrlig og alkohol, kommer til at give en rigtig fin balance. Således, og så er den klar til at komme ind. Og om en times tid, halvanden forhåbentlig, der skulle kødet gerne falde fra benet, og vi skulle have den dejligste raserkraft ned i bunden af gryden. Og så skal vi jo bare lave en lille smule tilbehør, og så er der rigtig herremad. Nu er det gået en lille time, og lad os lige tjekke til lammet og se, hvordan det har det. Den her duft her, det er helt vildt. Bum. Oh, sådan der. Og så kan man lige mærke forsigtigt, om det løsner sig, og det her, det er så fint mørt. Og dernede har vi den dejligste braserkraft, som bare smager af hele verden. Nå, men lad os få lagt på igen her, så står det og holder sig fint varmt, mens vi lige får lavet lidt tilbehør, for vi kan ikke lige nøjes med det her. Nu flytter jeg lige gløderne ned i bunden, så jeg får noget direkte varme op på min grillplade her. Der går vi i gang med at snitte en lille smule sommerkål. Jeg laver bare lige nogle både her. Sådan der, så er de klar. Og lige flækker et par forårsløg. Måske lige tager det største af toppen her. Bare lige et par stykker. Sådan der. Men lad os lige få tjekket, om vores tilplade egentlig ikke er klar, så vi kan begynde at lave noget tilbehør til lammet. Og den er rigtig, rigtig fin varm. En lille smule olie. Lidt af vores små, fine svampe på her. Lidt af vores løg på heroppe. Og lidt af vores kål her. Lige et skvæt olie mere. Og en lille smule salt. Så låser vi det lige ind igen. Nu skal det bare lige have 2-3 minutter på den ene side her, så vender den lige 180 grader, så 2-3 minutter mere. Nu sørger jeg bare lige for, at vi har lidt friske urter til at drysse og blande i det hele. Så en lille smule bredblad persille. Det bliver til grøntsagerne. Og lammet, det får lige en gang salvie. Salvie og lam har det rigtig, rigtig fedt sammen. Sådan der. Det er super godt. Nu den her er jo dejlig varm, den her grillpande. Og derfor kan den få en lille smule hvidvin, og det vil så dampe ind med det samme nærmest. Så det bliver sådan en lille smule hvidvinsdampet i grøntsagerne her. Og så for at det ikke hele skal være så smalkostagtigt, så tager vi også lige og giver det et skvæt fløde, når vinen er dampet en lille smule af. Så var det persille. Sommermad, det er urtemad i min verden. Der skal bare masser af knald på de friske urter. Så tager vi lige og åbner for herlighederne ved lammet. Og giver det et ordentligt skud salvie. Sådan der. Lige vender rundt en gang, så alle benene er til at få fat i. Sådan der. Lidt salt på ham her. Og lidt salt på ham her. Sådan der. Ciderbraseret lammeskank på grillfornet. Og så vores sommergrøntsager lidt ristet med en lille smule fløde. God fornøjelse.